Bogstaven her er skåret ud af gamle fyldningsdør, som igen har været for dårlig i stand til at anvende som en dør, så vi har skilt dem af. Og så har vi lavet nogle skabeloner, nogle skrifttyper, som vi har limet over på en fyldning, og så har vi skåret ud med en sav, og så kan vi levere hele alfabetet, vi kan levere flugtvejsskilte, alt muligt, exitskilte, alt muligt, lige hvad man har lyst til at lave. Og de samme produkt, eller det samme materiale, de her fyldninger, kan vi så også lave sådan nogle hylder af her, hvor vi limer resterne af bogstaverne for eksempel, der har vi her, der kan man bare lime sammen til nogle dimensioner, man kan bruge.